Så jeg anholdt mig. Jeg var sådan, hvordan fanden kan jeg være anholdt? Jeg blev skudt efter, jo, ikke? Godt at se dig igen, for helvede. Det er mange år siden, jo. Jeg har mindst ikke, jeg har set dig siden den store retssag. Om det er Brian, der ringer, det er politiet, der ringer. Jeg husker det faktisk ikke helt. Men jeg husker i hvert fald, at jeg så skal møde op inde på Station City. Jeg tror, det var kommet frem, at du var blevet skudt. Og så bliver jeg kaldt herind. Og så kommer jeg herind. Og for at være helt ærlig, så kan jeg slet ikke huske afhøringen. Jeg kan huske, at vi kommer op, og Brian har ingen tøj. Fordi han kommer i sit hospitalstøj. Det eneste, jeg sådan set rigtig meget husker, det var jo, at jeg blev anholdt i den her hvide hospitalsbluse, og de her hvide hospitalsbukser, og så de der blå sutter med bare tærnet i, dem man er på i svømmehallen. Og så kom de ind og sagde, du er anholdt. Var det på hospitalet? Ja, det var på hospitalet inde på traumacenteret. Så jeg anholdt mig. Jeg var sådan, hvordan fanden kan jeg være anholdt? Jeg blev skudt efter, jo, ikke? Og jeg var sådan pænt sur over, at jeg var anholdt overhovedet. Altså det, der fyldte mest, var jo selvfølgelig, at Brian var blevet skudt efter. Og nu lige pludselig sidder vi i en situation, hvor han er blevet anholdt og bliver sigtet. Og så kan jeg virkelig huske det med, at han sidder der i sit hospitalstøj. Og havde du noget at sige til politiet? Ja. Jeg sad med ryggen til et vindue. Hvad fanden skulle jeg have set? Nå, så skriver vi det, sagde han, og så er du sådan et lyst af, så kan du bare gå. Så jeg skal fandme da ikke gå sådan her. Kigger mig på mor Gitte, sagde, og hjælp mig. Så sagde hun, jeg får lige ringe over og spørge, om de kan købe dig noget joggingtøj. Og så kommer vi i det her famøse joggingsæt, og så står vi bagefter med hele raden ude foran. Det er derfor, det var for småt, du har givet en forkert størrelse. Det havde jeg, det skulle da ikke undre mig. Jeg kan bare huske det der joggingtøjskyr, så måtte jeg stå og rive i det op, og de der mærkelige sko, de havde købt der, så bare Hamburg Special var det kraften for, at det skal være løgn, mand. Havde vi vidst, vi skulle på en rød løber, så havde vi jo taget pænt tøj på. Det